Jamen, vi befinder os på JJ Agro i Nordjylland. Det er sådan det, man kalder det vestlige Vendsyssel. Vi driver et plantavlsbrug som et driftsfællesskab på 4.000 hektar. I forhold til det her med reduceret jordbehandling og, hvad skal man sige, conservation agriculture og alle de her ting, der er meget fremme i tiden, der kunne det være spændende for os at være med for at se, hvordan det passer på vores ejendom. Hvordan er de her ting i forhold til, når vi kigger på et andet sted i landet, eller måske i andre lande i Europa eller i hele verden. Hvordan passer det på lige det her subklima, vi har her, hvor vi er? Hvor vi nogle gange synes, vi måske har lidt mere vådt, eller vi også tit synes, der kan være mere koldt, og vi har meget mere senere forår nu. De steder fra, hvor man har knaphed på vand, og man passer på, at temperaturen ikke bliver for høj i jorden. Vi har jo lige det modsatte her. Vi har for meget vand, i hvert fald i vinterhalvåret, og lave temperatur. Vi skal prøve de nye ting, der kommer, som CA-dyrkning. Hvis vi kan få det til at fungere heroppe. Det er jo så vigtigt for os, fordi vi har så kort en vækstsæson heroppe. Lad os nu se, hvad det kan bidrage. Vi synes, det er fantastisk spændende. Jeg tror måske, de ting, der bliver spændende at kigge ind i, det er sådan de langvarige forsøg med det. Det her med, at det ikke kun er et år, vi kigger på de her dyrkningsteknikker. Vi kigger sådan ad over og også med sædskifte. Hvordan er det, jorden den reagerer, og reagerer den overhovedet hurtigt nok til, at vi kan have noget profit på det sådan inden for en overskuelig fremtid? Det er ligesom det, der synes, der bliver spændende. Men vi ser også bare, at klimaet bevæger sig hen, hvor vi får nogle voldsomme udsving i sæsonerne. Vi får meget våde sæsoner, meget tørre sæsoner. Og kunne vi jævne det en lille smule ud, så kunne det her måske være en af de ting, der kunne hjælpe os. Jeg tror, at det er en win-win-situation for alle. Vi har selvfølgelig mange ting at lære, men idégrundlaget er jo fantastisk. Så nu skal vi bare have det til at lykkes og passe på de næringsstoffer, der er i jorden.